været inde og se Shrek. Hvad synes du om det? Kunne du godt lide Shrek? Ja, Var den god? ja. Hvad skete der? Der skete, så blev Shrek forsvundet. Ja. Hvad med Fiona? Fiona var ikke... Fiona var væk. Var hun også væk? Ja, Hvad med deres børn? de var også væk. Hold da op. Hvad handlede filmen så om? Babyerne i fest. En fest? Babyerne i fest. Nå. Og så kom tilbage igen. Og så kom Shrek tilbage igen. De holdt en fest, og så kom Shrek tilbage igen. Ja. Hold da. Okay. Skete der slet ikke andet? Nej. De blev slet ikke døde. Nej. Skulle de ikke kysse hinanden? Jo. Nå. Gjorde de så det? Ja. Nå. Og så kom hende, der pink, og så Nå. og så blev hende pige sur. Og så går hun bare med sin lys. Nå. Det var ikke så godt, hva'? Nej. Nej. Men den endte rigtig godt. Ikke også? Den sluttede godt. Ja. Ja. Og det skete slet ikke. Nej, det gjorde det ikke. Det er rigtigt.